Mikke, ja. Vil du høre noget mega fedt? Det vil jeg gerne. Jeg tror faktisk, du ved det. Jeg ved det godt. Hvad har vi nået? 2K sub på YouTube! Sådan, det er bare mega fedt. Det er mega fedt. Det er så fedt, I finder med. Det er fremragende. Og udover det, så har vi vundet den her, som er Generation Food Awards bedste digitale initiativ. Så tusind tak for det. Det er bare mega sejt. Kan du sige det 10 gange hurtigt? Generation Food Awards digitale... Nej, det kan jeg faktisk. Det er ikke det, der er vigtigt. Nej, fordi den her, synes jeg, er lidt sejt. Ja. Og jeg kunne tænke mig lidt at udfordre dig, Mikkel. Jamen, sidst havde jeg jo en glimtsmagning sammen i går. Hej alle sammen. Hej så. Vi skal fejre, at vi er nået over 1000 følgere på GoCooks YouTube-kanal. 1, 2, 3, nu. Ja! Okay. Det smager godt. Ja, det smager godt, ikke? Og det er sådan noget, man ikke tror smager godt sammen. Men det smager jo altså noget bacon. Ja. Og yoghurt-agtigt. Ja. Skal jeg sige, hvad det er? Fortæl. Jeg vil se det her. Det er bacon og vaniljeis. Åh! Er det ikke smager? Mega lækker. Ja, det smager sindssygt godt sammen. Og der sad vi egentlig og tænkte, hvad skal Mikki? Ja. Hvad tænker du? Skal vi lave så et dyr? Skal vi lave et dyr? Et monster. Et frugtmonster. Et frugtmonster. Eller et frugtdyr, frugtmonster. Jeg er på. Ja, det synes jeg. Mm. Og altså, der er jo godt vejr, solen skinner, vi har hele dagen, så vi kan jo lave flotte dyr som det her. Nej. Hvad? 10 minutter. Vi har kun 10 minutter. 10 minutter. Der tror jeg. Det var til min fordel, det der. Du skal have noget med tyld og alle mulige andre, alle de der bageting der. Nu kører vi hardcore, direkte, vilde monster. Og så har jeg kun to knive og et skærebræt. Er det det, vi har arbejdet med? Det er i orden. Ja, vi har ikke andet. Nej. Hvad hedder det? 10 minutter. I'm gonna beat you. Sæt i gang. Ikke? Skal vi sætte i gang? Tiden er i gang. 10 minutter. Jeg skal også planlægge noget. Hup! Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Skal du seriøst bruge to vandmeloner? Nej. Vil du gerne have en af dem? Nej, men jeg ved for fanden ikke, hvad jeg vil lave nu. Se! Må man godt få en ske? Du må gerne få en ske. Hey, giv mig lige et eller andet. Hvad tænker du? En hest! Da jeg vågnede i morges, ikke? Jo. Og tænkte, nu skal jeg ud og lave noget sjov med dig. Der havde jeg ikke lige forestillet mig, at det var frugtmonster, jeg skulle have. Nej, man ved aldrig, hvad der sker, når jeg er på. Hvad siger tiden derude? 7 minutter. What? Tilbage, eller? Ja. Okay. Okay. Mikkel, du får så meget her jo. Jeg er vel ret sikker på, at den der vand. Godt, vi har forklaret. Det er en sprød vandmelon, det her. Ja. Jamen, jeg synes, den er lidt uretfærdig. Vi prøver nu at se igen. Du står der og laver sådan nogle fine små snit. Ja. Er du så nu? Nu skal vi se resultatet først, ikke? Før det. Og se, det ligner et eller andet. Det ligner et eller andet, ja. Jeg føler mig helt stresset. Jeg kan slet ikke magte det her. Du har jo ikke noget. Altså, der er jo ingenting. Prøv nu her. Vent nu lige lidt. Jeg er slet ikke færdig. Jeg haster det ikke, som du gør. Den har du ikke set komme, tror jeg. Ej. Har du stress på nu? Du har 3 minutter tilbage. Eller sådan. Mit hoved drejer. Vi ser. Jeg tror jo desværre, at det er jer, der skal stemme. Altså, den er sådan fin. Den er mega fin. Hvad siger tiden derude, var? 3 minutter og 8 sekunder. Altså tilbage? Tilbage. Det er ikke noget lang tid, var. Hvor mange tæer har en frø? Nu kan jeg godt mærke, at nu kommer der lidt stress på her. Hov, hvor er mit andet ben? Det der. Hvor man spiser hinandens. Bare lige for at sabotere. Nej. Nå. Jeg vil gerne vide, hvad tiden siger. 1 minut og 45 sekunder. What? Nej, min pind klikker! Hvad siger tiden? Så er der 1 minut tilbage. Det panik! Det er en frugtfrø. Nej. Sulten monster, du har. Ja. En sulten frømonster. 10 sekunder. Nej. Jeg skal lige have lidt mere tid end det der. Helt afslag. Overskud. Nej! Simpelthen. Træd væk fra jer. Snap! Sådan. Tak for kampen. Det var det. Tak for kampen. I kan nu stemme på, hvem der har lavet det allerflotteste monster. Det har jeg. Monster. Ja, min monster. Den her. Du kan stemme herop, og så kan du selvfølgelig også abonnere på vores kanal. Den her. Stemme på den her. Opgaverne vi forstår. Den er sød, den her. Tak. Stem. Følg med. Det er fedt. Stem på den her.
Nej! Vi er ærligt sultne.